Hej, Jule. Hej, Brutalis. Det var godt, du kom. Ja. Stig Tøfting! Ja. Kom, når jeg kalder! Hvad så, nissefar? Nu skal I høre. Vi bliver nødt til at gøre julen moderne. Ja. Ja. Og derfor bliver vi alle sammen nødt til at blive voké. Voké? Ja, voké? Ja, det er meget moderne. Det er meget moderne. Alle de unge nisser er det. Ja, altså, det er sådan, at du kan være 365 køn og Jule, en kat og det hedder Vogue. Nissefar. Det er mig, der er julemand. Ja. Men jeg har skrevet en ny julesang i den anledning. Ja, nu skal I bare høre. Ja, en meget moderne en. Er I klar? Ja, kom her. Jeg så julemanden kysse far, mens han stod i stuen med røven bare. Tralalula, han ville ikke spise slik. Nej, han ville hellere have noget pik. Jule, stop. Det siger du simpelthen ikke. Puha. Fej, siger jeg bare. Hvad var det, du ville synge? Stig! Ja. Et barn er født med Betlehem. Lykkes det julemanden at skrive en Vogue julesang? Hvad er Vogue egentlig? Og hører Vogue hjemme i julen? Hvorfor blev Brutalis så sur? Og bliver han mon nogensinde god igen? Og hvad er det med Stig Tøfting? Følg med næste søndag, og gløglig jul.